Elektromagnetisme. Elektromagnetisme er et naturfænomen fuldstændig lige så dannet som tyngdekraften er. Vi har i alt fire af de her naturkræfter. Vi har tyngdekraften, vi har den stærke kernekraft, vi har den svage kernekraft, og så har vi elektromagnetisme. Elektromagnetismen, den arbejder vi med ud fra to områder, henholdsvis en, hvor man ser på bølger, og en, hvor vi ser på felter. Det er den, hvor vi arbejder med felter, vi er interesseret i, når vi skal tale om det her, vi skal arbejde med nu. Det kalder vi faktisk for elektrodynamik. Så vi har elektromagnetismen underområdet til, som hedder elektrodynamik. Og dynamik, det ligger i navnet noget dynamisk, noget der er bevægeligt. Derfor siger man faktisk også, at det handler om ladninger i bevægelse. Hvad er så en ladning af? Jamen, vi har her et helt almindeligt atom, og det vi ser her, det er, at vi har en elektron herude, og vi har en proton og en neutron. Elektronen har en negativ ladning, protonen har en positiv ladning. Hvis vi kan rykke rundt på den her, så har vi en ladning bevægelse, og det er strengt taget det, det handler om. Hvis vi ser på den opdagelse, H.C. Ørsted fandt ud af i 1820, jamen det var, at han så en magnetnål. Ved et tilfælde satte han den under en ledning, og han så, der var et udslag på den. Det fik ham til at tænke over, jamen hvad er det, der kan påvirke sådan en magnetnål? Han vidste, at en nordpol eller en sydpol på en magnetnål kunne frasvide eller tiltrække den. Så der måtte være en eller anden magnetfelt uden omkring den her ledning, for ellers kunne det ikke påvirke den. Det fandt han ud af, det var. Og det er sådan, at der er et magnetfelt, som krummer rundt om den ledning, der er, i forhold til den retning, der er på strømmen. Husk nu, at strøm, det er elektroner, der vandrer. Så reglen er, i det her tilfælde her, strømretningen, den peger den her vej, tommelfinger, den vej, ens fingre krummer, det er den vej, magnetfeltet går. Pilene vejer den her vej, det vil sige, at nordpolen peger ud den vej. For husk nu, at et magnetfelt, der går feltlinjerne ud fra nord og i syd. Induktionen er meget simpel. Hvis I har set videoen omkring, hvordan der dannes et magnetfelt rundt omkring en spole, når der bliver sendt strøm igennem, så ved I også, at hvis man så kører et magnet ned i, jamen, så får du egentlig dannet det her magnetfelt. Og det, der helt konkret sker, det er, at du får rykket rundt på nogle ladninger herinde. Og de der ladninger, du rykker rundt på, det er faktisk elektronerne. Og det interessante ved elektronerne er faktisk, at de er magnetiske. De har en nord- og en sydpol. Så derfor kan en stangmagnet altså rykke rundt på de her elektroner. Så dybest set handler elektromagnetismen kort sagt om ladninger i bevægelse.